monsieur. Mine damer og herrer, I skal gøre jer klar til at tage godt imod Danmarks ældste stand-up-komiker. Jeg skal lige advare, han er ikke død. Han ser bare sådan ud. Han kommer her. Vitus The Kraken Svendsen. Godmorgen. Hvad ser jeg glor på? Har jeg aldrig set en stand-up-komiker i en rullestol før? Hva? Men det har jeg garanteret ikke. Nej, I ser bare der og glor. Det er typisk for jer unge mennesker. I ser bare glor. I laver ikke en ski. Dengang jeg var ung, der kan jeg garantere for, der kunne vi arbejde. Der kunne vi dele nemme arbejde. Det er helt sikkert. Dengang der blev man betegnet som decideret doven, hvis man ikke havde slidgigt allerede som 14-årig. Sådan var det dengang. Der var heller ikke noget, der hed sådan efter arbejde, at man havde fri. Nej, vi arbejdede lige indtil vi gik i koma. Bare fordi at man var i koma, så kunne man jo godt arbejde alligevel. Sidste år i koma, der var jeg simpelthen vagt nede i Kolding Storcenter. Ja, så var det dengang. Nej, men der var heller ikke noget, der hed frokostpauser. Det har I jo i dag, og eftermiddagspauser, og formidagspauser, og eftermiddagspauser. Det er der ikke noget, der hed i dag. Dengang var det i hvert fald ikke noget, der hed. Det kan jeg garantere. Dengang så arbejdede vi, indtil vi besvimede. Og så blev vi så kørt en tur på skadestuen, så fik vi sådan en drop i. Så fik vi vores mad på den måde. Nej. Nej, man siger jo, at det sagde vi da dengang, at man kunne sove, når man blev gammel, men der er jeg lige en overraskelse til, at det kan man ikke. Det kan man sgu ikke, nej, fordi man skulle et pis hver 3 minut. Det er sgu ikke helt nemt, nej. Det er ikke, når man bliver gammel, man skal sove i hvert fald. Det er, når man er ung, der skal soves. Og jeg vil sige, ud fra det eksempel, der gør jeg unge mennesker det der så glimrende. Nej, jeg laver sgu ikke andet end at sove, gør jeg ikke. Hvad er det egentlig med jer, når jeg sådan lige kigger lidt ud på? Jeg må indrømme, jeg stoler ikke rigtig på folk, der har flere bumser, end de her hjerneceller. Ja, nej. Og lige hvad er det for noget tøj, I har på? Det er jo da utroligt. Hvad med dig dernede, for eksempel? Hvad sker der med dine bukser der? Du har jo helt vildt hængerøv, mand. Dine bukser, de ser jo halvvejs ned og manglerne på dig. Dengang jeg var ung, der er vi ikke bukserne så langt nede, medmindre vi skulle have sex. Vi tog dem så til gengæld heller aldrig længere ned. Ej, vi skulle kunne komme hurtigt tilbage på arbejde igen, ikke? Nå. Ja, det kan være, at vi lige skal skåle en gang. Bonnet, monsieur. Jeg vil have. Hvad der? Jeg får en drink. Bonnet, monsieur. Bonnet, monsieur. Ja. Nej, men nu har jeg da også været lidt efter jer unge mennesker, men jeg må da også indrømme, at det er da heller ikke helt nemt sådan at gå hen og blive gammel. Det skal jeg være ærlig at sige. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke er 70 længere. Det kan jeg sgu godt. Det må jeg indrømme da. Jeg fik jo altid at vide, at sådan, hvis man bare har penge nok, så skulle der sgu nok være nogen, der vil tørre dig i røven. Og der må jeg indrømme, der har jeg for ganske nylig lært, at bare du er gammel nok, så begynder folk også at tørre dig i røven. Det skal bare så skidt nok til, så kommer der altså nogen rendende med en klud, det er helt sikkert. Ja, nej, nu har jeg sgu sådan luret, hvordan det her stand-up det foregår. Ja, men det er ellers pænt mange mennesker her i dag, hva'? Det må jeg nok sige, det. Eller det kan jeg sgu da i grunden ikke rigtig se. Jeg har ikke set for godt de sidste 23 år med indrømme. Men der sidder der vist nogen på første række, gør der ikke det? Eller... Ja, I ser der, det er
pæn flok unge mennesker der, hva'? Hvad så? Ja, du sidder måske lidt og griner der. Det kan godt være, du gør det, men... Hvad hedder du? Kom nu, hvad hedder du? Nå, du vil ikke snakke, hva'? Nej, du sidder bare der og griner og visker. Det kan godt være, du griner lidt, og du tænker, han ser sjov, han har en stor næse. Men der vil jeg bare lige fortælle dig, min fine ven, at næsen, det er jo det eneste, der bliver ved med at vokse på en mand. Og jeg kan da sige til dig, jeg tror da allerede, at min næse nu, den er større end din diller. Ja, det var god, hva'? Nej, der fik jeg da. Du skulle passe på, hvad du siger. Jeg kan da også fortælle dig, jeg tror da også, jeg har en hel del mere hår i næsen, end du har i skridtet. Kan I mærke det? Ja. Hvad med dig dernede? Hvad her du? Jeg sætter mig lige ned. I kan nok se, I bliver simpelthen nødt til lige at hjælpe med at passe mig lidt. Jeg kan sgu ikke helt klare mig selv, det må jeg nok sige. Jeg skal i hvert fald være der til at sørge for, at jeg ikke stikker af hjemmefra. Altså helt ærligt, hvis sådan en som mig først stikker af hjemmefra og en hel masse af min slags, så får I alligevel ikke lavet noget, fordi så kommer I til at stå 3,5 timer i kø nede i Føtex og vente på, at mig eller en af mine gamle venner, vi står og udfylder en check. Ja. Ej, vi bliver sgu nødt til at passe sådan nogle gamle nogen som os. Det er sgu nødvendigt. Prøv at høre. Og en anden dejlig ting ved at passe sådan nogen som os, det er, at vi bliver så glade. Vi bliver simpelthen så glade, når I dukker op. Det er dagens højdepunkt for os, når vores sociale og sundhedshjælper kommer. Jeg bliver så fuldstændig sådan ligesom sådan en lille labradorvalg. Jeg bliver sådan helt kåd og glad. Og så slipper jeg så i forhørt for, altså det kan jeg så garantere. Jeg boller ikke op af benet og tisser af glæde. Det vil sige, det kan godt være, at jeg tisser, men så er det ikke af glæde, så er det simpelthen, fordi jeg har så utrolig svært ved at holde på mit vand. Det er... Prøv lige at høre her, jeg kan ikke høre jer. Det kan ikke passe sådan en flok unge mennesker, I kan larme og grine noget højere. Prøv lige at høre her, det er forholdsvis gennemtestet materiale. Jeg har lavet det siden 1972, så det kan ikke passe, at I ikke kan... Ja, det kan for godt være, det er bare mig, der ikke kan høre noget i det hele taget. Ja, det er det sgu nok. For det første er jeg døv, og for det andet så er jeg fyldt med ørevokser inde, så der er sgu ikke meget lyd, der trænger igennem. Det må jeg indrømme. Hvad med dig dernede? Hvad hedder du, unge dame? Ja, det vil du nok ikke svare på. Det kan jeg godt forstå. Jeg må nok have lov til at sige, at du er forholdsvis våget påklædt. Prøv lige at høre her, min lille ven. Jeg har været gift i godt og vel 50 år, og jeg har aldrig nogensinde set min kone i så lidt tøj der. Det må jeg sige. Bacardi, Bacardi, Bacardi. Ja. Nej, men prøv lige at høre her. Der er der også en kæmpe social status i et job, hvor der passer sådan en som mig. Det kan jeg garantere for. Det er jo det, man kalder et højrisikojob. Ligesom fodboldtræner. Det er det altså. Man kan aldrig nogensinde føle sig sikker i et job, hvor folkene, man arbejder for, de rask væk skifter en lunge eller en hofte ud. Vi vinder på fælles vilje. Nej, vi gør ej. Vi vinder på jeres vilje. Vi har ingen vilje tilbage. Jeg har slet ingen vilje tilbage. Den solgte jeg sammen med kadetten i 72. Ikke? Vi vinder på fælles vilje. Nej, vi gør ej. Vi vinder på jeres vilje. Jeg har sgu ikke nogen vilje tilbage. Vi vinder på fælles vilje. Nej, vi gør ej. Vi vinder på fælles vilje. Gå, vi røv.